Det er fordi den her sort, den er faktisk steril. Det vil sige, den sætter ikke bælge, eller i hvert fald meget begrænset bælge. Ved du, hvad der sker, hvis man spiser gulerod? Ja, man kan få lidt diarré og ondt i maven. Jeg mener, det er det værste, der kan ske. Okay, det der med, at vi er vokset op med, at man falder død om, hvis man spiser... Hvor du siger kameraet? Så passer det ikke. Nej, så vidt jeg ved, så er hvid snebær faktisk meget mere gift end det der hvide nogen, som man går og kaster og tramper på. Ikke spise min susbo. Som alle børn har på fingrene. Dem har vi det der. Så har vi Sjappe. Hvor forsvandt du hen så? Kan vi ikke Trunde på banen igen? Hey. Ved Gittes lille pillekumme, der skal hun have en Trunde? akeleje. Nej, ikke der. En rigtig fin Kom her ud i lyset, hvor jeg kan se dig. Ja. kronblad, der ligger herude. Kan du se lidt følge, ja? Nej, kom og sig. Der er dybe spor i den her. Der er så honning, der er derinde i. Trunde, kan du komme ud derfra? Der må du ikke være, der er ledninger, skat. Kan du komme ud? Ja. Du vil lige have Trunde ud her. Whoops. Sådan. Ja. For at tiltrække fugle til haven, så har jeg placeret en masse foderstativer her. Den her, som er sådan en automat, man selv kan og det er en legebamse. højt mellem de her to. Og det betyder, at hvis man sætter dem tæt sammen, så er det små fugle, hvis man laver et større afsats. Hej, Shiba. Sådan her, så kan duer og alt muligt andet komme ind. Hej, Shiba. I det lange led her til Gitte, der har vi valgt en busk, der hedder en